små klips, du laver igen. Okay, så vil jeg godt lægge mærke til, at ham, der har optaget i dag, han tager kun langt. Hey! Hvad laver I? John igen. Godt, han ikke har ham på. Styrbord endda. Nej. Jeg har da aldrig set noget lignende. Det har jeg aldrig gjort. Nej, så er det kun dig, der gør sådan noget. Kontroller dem nu. Kommer nummer 18 igen. Dejlig topværk, det der. Det var fedt. Det er kraft, det er jo godt sejlet. Du så det ikke selv, Lars, vel? Nej, jeg kan ikke se det op. Nej. Bare rolig, gutter. Skal I lave nogle gode selvspil, eller hvad? Giv nu gas. Bare rolig, gutter. Læs nu på den gamle fodboldspil. Og læg mærke til, at det var John Pedersen, der sejlede 81. Nu er det ikke længere til selv, vel? Pedersen, for satan. Du var så nem. Simpelthen. Så synes jeg, at vi skal tage den sidste. Ja.